Jeg vil gerne starte med at sige mange tak, fordi jeg må komme her i dag og fortælle lidt om det, som jeg har brugt det meste af de sidste 3 år af mit liv på, og som jeg nu skal forsøge at koge ned til 10 minutter. En udfordring, som jeg har glædet mig rigtig meget til, og det er en stor fornøjelse at stå her i dag. Jeg hedder Maj Schøler Farsing, og jeg er PhD-studerende i arbejds- og organisationspsykologi ved Psykologisk Institut her på Aarhus Universitet. Og i dag er det jo en festdag, så derfor vil jeg spare jer for de tunge, teoretiske og statistiske detaljer ved mit projekt, for dem er der rigtig mange af, og i stedet for fortælle jer essensen af min forskning. Jeg har specifikt forsket i deling af ledelse i teams, og det er et forskningsområde, der integrerer både ledelses- og teamforskning. Men hvorfor skal vi egentlig have ledelse på dagsordenen? Hvorfor er det relevant og interessant at forske i ledelse i en dansk kontekst? Og hvorfor er det relevant og interessant at forske i deling af ledelse i en dansk kontekst? Man skulle måske ikke lige tro det, men det har den her mand faktisk delvis svaret på. I kender ham måske. Det her, det er Steve Ballmer. Han er CEO for Microsoft, i hvert fald en tid endnu. Og han besøgte Danmark for nylig, og i den sammenhæng, der blev han spurgt, hvorfor har I egentlig i Microsoft valgt at placere en central udviklingsafdeling i Vedbæk i Danmark? Hele verden står åben for jer. Hvorfor vælger I Danmark? Og til det svarer Steve Ballmer, because Denmark is a weird country, and people in Denmark are weird. Og det er rent faktisk den mand, I ser på de her billeder, der står og rækker tungen ud af munden, der mener, vi i Danmark er weird. Men hvad er essensen så i den her udtalelse? Hvad kan vi udlede af den? Jamen, essensen er, at vi i Danmark har en enormt stor innovationskraft. Vi har rigtig mange hvide medarbejdere, der er dygtige til udvikling. Netop derfor bliver det helt centralt, at vi kan anvende ledelse som et instrument til at sætte medarbejdernes kompetencer i spil, så vi kan øge produktiviteten og bevare konkurrencekraften i Danmark. Imidlertid så er der noget, der peger på, at vores traditionelle ledelsesmodeller spiller fallit i forhold til at motivere og lede den her stigende mængde af hvide medarbejdere. For traditionel ledelse, som den model, I ser her, den beror på det, der populært sagt hedder heroisk ledelse. Altså det her, hvor lederen som en anden superhelt kommer ind fra sidelinjen og kommanderer og dirigerer og opstiller retningslinjerne, således at det bliver lederens viden, der bliver afgørende for medarbejdernes og organisationens succes. Imidlertid er det sådan i dag, at det sjældent er lederen, der har al viden i alle situationer. Derfor er det i stedet for vigtigt at få sat medarbejdernes kompetencer i spil. Og i den sammenhæng der er der noget, der tyder på, at kollektiv ledelse i form af for eksempel deling af ledelse bliver helt central. Deling af ledelse indebærer en gensidig indflydelsesproces i et team. Og det vil altså sige, at medarbejderne i deres samarbejde skiftes til at tage lederskabet, når deres kompetencer er relevante i forhold til den konkrete opgave. Og det er altså det, I ser de her tandhjul op på sliden. Så ledelsen den er afhængig af kompetencerne i teamet og de opgaver, medarbejderne står overfor i den pågældende situation. På den måde er der tale om ledelse mellem ligestillede, frem for ledelse udelukkende oppefra og ned, som ved den traditionelle ledelsesmodel. På den her måde så rummer deling af ledelse også potentialet til at komme ud over teamlederens begrænsninger. Fordi viden er ikke længere afhængig af én person. Viden er afhængig af alle personerne i teamet. Men hvad betyder det så? Betyder det, at teamlederen bliver overflødiggjort? Og hvordan kan vi egentlig stimulere sådan en deling af ledelse i et team? Og hvordan bliver det en succes? Kan det blive en succes? Det har jeg blandt andet undersøgt i mit PhD-projekt, hvor jeg har undersøgt, hvilke ledelses- og teammæssige betingelser, der skal være til stede, for at deling af ledelse opstår og bliver en succes i en teamkontekst. Og det har jeg blandt andet undersøgt ved en suborganisation ved Vestas, hvor vi har foretaget en spørgeskemaundersøgelse blandt videns- og produktionsteams. Og vi havde et rigtig godt samarbejde med medarbejderne ved Vestas og fik en høj svarprocent på hele 74%. Og 561 medarbejdere deltog i undersøgelsen, og de fordelte sig i 81 teams.
Nu har jeg jo lovet, at jeg vil spare jer for de her statistiske, komplekse statistiske detaljer, men efter en masse kompleks statistik, så fandt vi altså frem til, at deling af ledelse ser ud til at fremme teamets performance. Deling af ledelse ser altså ud til at være en fordel. Men nu er det imidlertid sådan, at jeg har skrevet min PhD på Psykologisk Institut, og der er vi ikke kun interesseret i teamets performance. Vi er også interesseret i psykologiske faktorer. Og i den sammenhæng fandt vi faktisk, at deling af ledelse kan stimulere teammedlemmernes tiltro til hinanden og tiltro til teamets handlekraft. Og så fandt vi faktisk, at den her tiltro igen kan stimulere teamets performance. Så der er altså noget, der tyder på, at deling af ledelse både rummer potentialet til at øge produktiviteten, performance, men også til at stimulere samarbejdsprocesser og motivationelle processer i teamet. Imidlertid så fandt vi også frem til, at deling af ledelse er afhængig af den specifikke teamkontekst. Og således fandt vi, at deling af ledelse faktisk ikke var en fordel i produktionsteams. Det var ikke en performancefordel i produktionsteams, det var det derimod i vidensteams. Og hvad vil det så sige? Jamen det vil sige, at deling af ledelse er afhængig af teamets karakter og kompleksiteten i teamet. Hvis man har et team, hvor opgaverne er relativt simple, så giver det ganske enkelt ikke mening at bruge tid og energi på at lade lederskabet flyde rundt ind i det her team. Hvis man derimod har et komplekst team, hvor medarbejderne har mange forskellige kompetencer, så giver det rigtig god mening at lade dem dele lederskabet, så deres viden og kompetencer kan sættes i spil. Vi fandt også, at deling af ledelse er afhængig af nogle særlige team- og ledelsesmæssige betingelser. Og i den sammenhæng fandt vi, at succesen af deling af ledelsen og fremkomsten af deling af ledelse er afhængig af to centrale teambetingelser. Det, der i psykologien kaldes teamautonomi og interdependens. Og hvad vil det så sige? Jamen det vil sige, at for at deling af ledelse opstår og bliver meningsfuld, så er det afgørende, at teammedlemmerne rent faktisk oplever, at de har indflydelsen til at dele lederskabet. At de rent faktisk oplever, at de er gensidigt afhængige af hinanden, altså interdependente, når de skal løse deres opgaver. Det vil sige, at de kan ikke løse deres opgaver uden at interagere, uden at lade kompetencerne flyde rundt i teamet. Og de kan ikke nå deres mål uden at interagere. Endelig fandt vi, at teamlederen ikke er overflødiggjort. Teamlederen får bare en ny rolle. Og i den sammenhæng fandt vi, at det bliver afgørende for succesen af deling af ledelse og for fremkomsten af deling af ledelse, at teamlederen formår at facilitere og støtte teammedlemmernes samarbejde. Og at han kan være med til at tydeliggøre teammedlemmernes forskellighed og forskellige kompetencer. Så det her støtter altså det her opgør med de traditionelle ledelsesformer, med den heroiske leder, der bare flyver ind og siger, hvad teammedlemmerne skal gøre, og peger i stedet for på, at teamlederen skal være mere støttende og faciliterende. Det skal dog siges, at der kan stadig være sammenhænge, hvor det er nødvendigt, at en teamleder går ind og stiller retningslinjer, men i forhold til at stimulere succesfuld deling af ledelse, så er der i hvert fald noget, der tyder på, at en faciliterende leder bliver helt central. Hvad kan vi så bruge de her resultater til? Hvad betyder det så? Jamen for Vestas betød det rent faktisk, at de fik nogle tal på, hvordan de driver ledelse, og hvornår de driver god ledelse, og hvordan de med fordel kan organisere deres teams. Og det så kan så igen give et fundament for at se på, hvordan skal vi træne teammedlemmer, hvordan skal vi træne teamledere. Og hvis vi skal generalisere de her resultater fra Vestas, jamen så er der noget, der tyder på, at deling af ledelse i teams rent faktisk kan øge produktivitet. Og det kan øge samarbejde i teams. Men det er ikke en one size fits all, og det er ikke en best practice. Det er afhængigt af særlige betingelser i teamet og omkring teamet. På samme tid fandt vi, at teamlederen ikke er overflødiggjort. Så det, at teamet pludselig har mere ledelse, betyder ikke, at de ikke skal have en ydre teamleder. Teamlederen får bare en ny rolle, hvor teamlederen skal være faciliterende, så han kan tydeliggøre teammedlemmernes kompetencer, så virksomheder som for eksempel Microsoft bliver ved med at se Danmark som et attraktivt sted for udvikling og innovation. Mange tak for opmærksomheden.